Hej alle sammen. Rigtig startet, men det er bare lige fordi, at i dag spiller vi Music Masters. Og en af mine venner, han hedder nemlig MBN. Det er nemlig... Hej dumme... Oh my god. Hvad sker der? What the... Music Masters... Red? No, what? A blue! Orange! Hvad sker der? Oh my god. Kan man højklikke? Oh my god, jeg er jo helt alene. Wait. Hvad sker der? Shift. Hvad sker der, mand? Det skulle da godt... Oh my god, mand. Hvad fuck sker der lige for det her? Hvad? Hvad? Er der andre der? Ja, der er der. Nej, Jeg slår bare. Jeg ved ikke, hvad det man skal trykke. Okay, det er godt nok sygt dårligt til det her. Tryk. Hvor mange points har jeg? Jeg aner det ikke. Kom nu. Jeg kan ikke. Bare kom nu. Kom nu. Skal bare lige. Nå, fanden er det her færdig, mand? Jeg er ikke engang på det der. Du er på leaderboardet. MBN er på leaderboardet. Det er jeg ikke. Nej. Jeg er ikke på leaderboard. Nej. Hvor mange points har han? Kan der mange points, mand? Det er fandme ikke okay. Oh my god. Oh my god, jeg er også meget tæt på at komme på leaderboardet. Oh my god, jeg tabte. Thanks for playing. 3. plads. Nej, jeg fik ikke 3. plads. Jeg fik en 3. plads. Nej, du fik en 5. Eller sådan noget. Det aner jeg faktisk ikke. Det er fordi, han sidder ved siden af mig. Men det var den her video. Hej.